Det er så Alssund. En hyggelig februar morgen. Set fra min kajak. Derovre ligger Sarthuskov Kro. Foran ligger 12 km Bøjen. Så det er 6 km væk fra Tornerå-klubben, eller fra kajakklubben. Der har vi udsejlingen til Alsfjord oppe. Og herovre på højre side, lidt længere oppe, deroppe, der ligger der en naturlejrplads. Så vender vi lige billedet, og her ser I så yours truly, der sidder i båden og balancerer og prøver at holde balancen med min pagaj. Fantastisk. Det er virkelig smukt herude. Og næsten ingen bølger.